Der. Men jeg har trykket på optag nu. Jeg overvejer at lave popcorn. Jeg har i hvert fald trykket på optag. Der er masser af tid, så vi kører mikrofonen lidt frem her, så den kan høre os, ikke? Sådan der, hvad laver jeg? Ja, værsgo, sidde ned, Thomas. Ja, tak, ja, tak. Ja. Du skal da ikke holde dig tilbage. Endelig bare føle dig hjemme. Sådan der. Så er vi ved at være klar til at spise en lille vingumbamse. En lille bitte uskyldig vingumbamse. Vi kan godt lige tyde chatten herfra. Bare lad være med at røre ved den. Det der mælk er slet ikke nok. Har hentet slik og sodavand på grund af det her. Ja. Der var noget frisk dansk madlavningsfløde til dig, der. Det er dejligt. Ja, det er skønt. Det er jo skønt sådan noget. Det er lidt mælk op der. Jeg har selvfølgelig luret lidt rundt omkring sådan, hvad der kan hjælpe lidt på det. Og der er blandt andet mælk, der er lidt is, bananer. Jeg skal bare have det hele klar, det kan jeg da godt sige. Og hvis der er noget, jeg ikke kan lide, så er det stærk mad. Jeg kan godt lide stærk mad, men ikke stærk mad. Ikke stærk mad. Nej, det kan jeg ikke lide. Så. Hvor er isen? Det ved jeg sgu ikke. Den er i frysen. Skal vi lige have den frem? Ja, det skal vi. Det er en ting, der er helt sikkert. Ja. Selvfølgelig skal isen også være med. Det er klart. Den er lækker, den her. Godt, I trækker tiden. Det var vildt. Ja, det var det sgu nok. Lidt. Lugter den noget? Hvad for noget? Kan man? Luk vingummi. Jeg ved ikke, hvad de lugter af. Nå, til dem, der ikke ved det, så har jeg haft en masse sopgoals her i løbet af året, og der var en af dem, at vi skulle have sådan en chili challenge her, og det er simpelthen i dag, det er nu. Det er lige nu, det sker. Og hvad var det? Sådan Carolina Reaper chili er der 2,2 millioner Scoville, eller hvad det hedder. Og her skulle det åbenbart være 9 millioner. Jeg synes, det lyder fuldstændig vanvittigt. Altså. Så der skal vi spise nu. Den ser klar ud. Den ser faktisk rigtig klar ud. Det gør den. Little Nitro, the world's hottest gummy bear. Consume at your own risk. Vent lige. Ikke endnu. For helvede. Jeg kan røre ved den, siger de. Ja, jeg skal fandme med at røre ved den. Ikke røre ved den. Og dog. Den her fætter. Jeg er så nervøs. Det fatter du slet ikke, Tue. Jeg er så nervøs. Jeg skal bare 1, 2, 3. Ja, okay. Men jeg kan ikke tykke igennem den. Skal vi lave no reaction? Hvad? Jeg er iskold. Jeg laver no reaction. Den er godt nok stærk nu. Den er meget, meget stærk nu. Hold da kæft. Har du sunket den? Ja. Og det smager dårligt, mand. Altså, en skal gå, før vi må drikke noget mælk. Jeg har også lige sunket den nu, Thomas. Så bliver det slemt, når man har sunket den. Jeg synes faktisk ikke, det var så slemt, da jeg havde den i munden. Det lyder også forkert at sige. Jeg synes ikke, det var så slemt, mens Fy for helvede! Jeg synes ikke, det var så slemt, mens jeg tykkede den. Nu er det godt nok meget slemt. Den der no reaction, det kan jeg godt glemme alt om. Fuck, den er stærk. Ej, hvor gør det ondt. Hvor gør det ondt i munden? Ej, fuck! Vi skal have mere mælk, Thomas. Mere mælk. Ej. Det bliver slemmere, det her. Nu tager det til.
Hvor er det is der? Her for helvede. Jeg har stillet på bordet. Hvor kæft, det er godt nu, mand. Ej, hvor jeg sveder. Hold kæft, jeg hader dig, mand. Vil du med i badesalten bagefter? Hold kæft, snottet det løber, mand. Du må ikke komme ind, Malte. Jo, tak, skat. Vi er okay. Hold kæft, mand. Det gør jeg aldrig igen her. Det gør jeg aldrig igen. Det er rigtigt. Bananer. Banan, jeg må sgu ikke skide. Fuck, det er så forkert, det her. Jeg skal pusse næse. Jeg skal pusse næse. Hvor meget har du fortrudt det? Meget. Fuck, jeg ondt i maven lige nu. Fuck, jeg ondt i maven. Har du også det? Jamen, jeg er bare overalt. Ej, hvor har jeg ondt i maven. Og det, man troede, der skulle være en hyggelig aften sammen med dig, hva'? Papir. Ja, tak, skat. Gør du? Ja, det er også klamt at sidde på sin næse på scenen. Men hold kæft, hvor har hun i maven. Kan man ikke læse noget? Hvornår det går over, eller et eller andet? Tak for den her gang. Mullemor 24. Du kan godt komme og hente mig. Ja, det skal jeg fandme ikke være med til igen. Hold. Hold kæft, mand. Ej, jeg er ligeglad nu. Synes du bananen, den hjælp? Nej. Og det gør også ondt i maven, det er helt vildt. Er det godt, det der madlavningsfløde? For Her, Thomas.
kæft, ryster. Nå, du ryster også lidt. Nå, men jeg er jo lige på snæs hurtigt. Der er slet ikke ondt i din mave. Alt på mig er ødelagt lige nu. Jeg ved slet ikke. Hvor skal du hen? Jeg skal bare... Ej. Det går ikke så godt, Benjamin. Hvad fanden det er her? Det var da helt utroligt så meget, jeg ryster. Der var nogen i chatten, der havde prøvet den her. Hvor længe bliver det ved, cirka? Thomas. Går du aldrig igen, det her? Og det gør jeg. Jeg gør det aldrig igen. Ej, det klør op mit hoved, mand. Du skal jo ikke så klø, eller du stedet. Klø dig oven i hovedbunden. Ja, det klør overalt. Så bruger du skade nu. Jeg er en kæmpe idiot. Jeg går sige 20 minutter. 1 til 2 timer. Så tror jeg bare, jeg går med det, Jørgen han sagde. 20 minutter.